Nu vil jeg prøve at demonstrere, hvordan man kan låse sådan en ganske almindelig hængelås op. Et meget, meget let værktøj. Uden brug af nøgle. Det vi skal bruge, det er sådan en lille vinkeljern her. Og så bruger jeg sådan spidsen af sådan en låspistol. Sådan et sæt her, det kan man købe i rigtig mange butikker. Bare at søge på det på nettet. Army, overskudslærer, den slags. De har den slags. Helt sikkert. Vi kigger. Hernede. Der skal det her vinkeljern ind. Og det skal ind i bunden af låsen. Den, hvor der ikke sidder nogen stifter. Og der skal det være, fordi så står man, eller så bruger man til at øge sådan, holde en lille smule pres på øverste cylinder. Så stikker du spidsen ind i. Skal jeg lægge bund. Ruller. Sådan løst op. Jeg tog det 1 sekund. Uden brug af nøgle. Jeg tror faktisk, det vil være hurtigere, end at finde nøglen frem. For den ligger helt inde i stuen. Leg med det. Prøv det derhjemme. Og så, ja, vi ses derude.